Med Pernille Harder ude på grund af en skade, så har landstræneren forsøgt nogle forskellige spillere på den her 10'er position. I dag der er det Sofie Bredgaard, der har fået chancen, og hende skal vi høre fra nu. Sofie Bredgaard, du får chancen på 10'er positionen i dag. Hvad er det for en rolle, du skal spille i den her kamp? Tænker bare at gå ind og gøre det, som jeg kan bidrage med, og forhåbentlig hjælpe holdet til, at vi kan vinde den her kamp. Og hvad er det, du skal bidrage med? Være dygtig på bolden, være god til at sætte spillet op, og så forhåbentlig kan jeg være med til at skabe nogle chancer. Du giver Sofie Bredgaard chancen i dag på 10'er positionen. Hvad vil du gerne se fra hende? At hun er modig, at hun vil have bolden, at hun gør det, som hun er bedst på. Da kommer hun at gøre en bra match. Ja, nu hører vi landstræneren sætte nogle ord på, hvorfor det er blevet Sofie Bredgaard i dag. Men hvorfor tror du, valget er faldet på hende? Han har også før prøvet med Mille Geil og Nadia Nadim. Et er fordi, at Mille Geil og Nadia Nadim ikke slår til, især mod Tyskland. Det er sådan den ene ting. Den anden ting har selvfølgelig også at gøre med, når Bredgaard har fået chancen, har hun faktisk gjort det fornuftigt. Gjorde det rigtig fint mod Wales her på banen, hvor hun scorede og assisterede. Og jeg synes egentlig også, hun har et fint indhop op i Reykjavik, den her, jeg tror det er en halv time, hun får derop, hvor hun lige præcis viser lidt af det der mod, og også tør at gøre nogle ting, altså som måske nogle af de andre spillere ikke har tur at gøre. Hvad er det, hun kan, som de andre ikke kan? Jeg ved ikke, om vi ikke kan det. Det er bare mere om man gør det i sådan nogle situationer, fordi det kan godt være, man gør det til træningen. Det er én ting, altså det er noget andet at gøre det til kamp, og der synes jeg alligevel, hun har grebet chancen. Det her det er så endnu en mulighed, fordi hun har også været skuffet over ikke at starte mod Tyskland. Så jeg tror da også, at der er noget irritation, hun skal have ud på banen. Men det skal hun bruge på en rigtig positiv måde, fordi det her det er lige så stor chance for hende, som det er for Caroline Møller. Fordi når Pernille Harder kommer tilbage, så har hun jo selvfølgelig den ene 10'er position. Og så er der jo helt åben omkring den sidste 10'er position. Så jeg kunne godt forvente mig en del af Sofie Bredgaard i sådan en kamp, fordi det, modstanderen passer rigtig godt til hende. Ja, du siger, at der er helt åbent omkring den her 10'er position. Altså, når Pernille Harder ikke er med, er vi så sårbare på den plads? Nej, jeg vil ikke sige, at vi er sårbare, fordi hvis du spurgte det svenske landshold, om de ville have nogen af vores 10'er, så tror jeg da gerne, de vil sige ja. Fordi det, sådan et hold som Sverige har jo for eksempel ikke særlig mange af sådan typer, der Danmark er begunstiget af, at de har 4-5-6 stykker. Problemet har bare været, at udover Pernille Harder, er der måske ikke nogen af de andre, der ligesom har grebet den. Altså Josefine Hasbo har også spillet den, men hun spiller den på en lidt anden måde. Der er hun mere defensiv-minded. Så man kan sige, udfordringen ligger jo i, at de skal præstere lidt mere kontinuerligt. Og det er jo så en chance for de to i dag. Ja, hvad håber du på at se fra den danske offensiv med Sofie Bredgaard inden? Ja, altså jeg vil gerne se noget hurtigt spil. Altså jeg vil gerne se, at de tager bolden til sig, men ikke holder på den for længe, fordi det vil ikke fungere i en kamp som den her. Så det her med at, som hun også selv siger, Bredgaard, være med til at skabe chancerne, det vil jeg gerne se, og det er også fint nok. Men jeg vil også gerne se, at de selv tør tage ansvaret for at score. At de ikke bare giver ansvaret til en anden, som jeg synes, der var for mange spillere, der gjorde Tyskland, at de forventede sidemanden vil gøre det, og det forventer jeg, at blandt andet de to 10'er ligesom tager det ansvar, og det er nok også det mod, han snakker om, André Jæglert. Ja, fordi vi så, at Amalie Weinsgaard var meget alene i front, og også frustreret af flere omgange mod Tyskland. Hvem skal sætte hende op i dag? Jamen, det er jo de to. Altså, selvfølgelig udover de her to wingbacks med indlæggene ude fra siden, jamen, så er det Caroline Møller, og så er det Sofie Bredgaard, så jeg glæder mig til at se det. Det er jo første gang, de tre skal spille. De har jo ikke set nogle relationer sammen, udover selvfølgelig på træningsbanen. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Så Sofie Bredgaard spiller på sin yndlingsposition ude på højre side. Hun kan komme ind med sit venstre ben, kan kreere, men kan også sparke. Hun har en fantastisk spark. Det vil jeg faktisk gerne se rigtig meget af, at hun sparker på mål. For så tror jeg, der kommer et mål for hende også. Nu skal vi faktisk lige en tur i omklædningsrummet ind til de danske spillere, hvor at landstræneren han har givet de sidste desinger til spillerne. Både med bold og uden bold. Andre grejen, starten. Tag initiativ direkt fra början. Kom ind og vise, at vi er på hemmaplan. Og sen den sidste grejen. Det kommer krävas en grymt mycket kommunikation ut på plan. Vi kommer inte att lyckas hela tiden, men positiv attityd gör att vi gör om och gör om och sen kommer vi avgöra matchen. Okej? Okay? Ja, han snakker om positiv attityd. Tror du, attityden bliver meget vigtig for Danmark i aften?
Ja, fordi de skal jo løfte sig efter den her, altså det her nederlag mod Tyskland, som vi også har snakket om, at det var både resultatet og præstationen, der var meget skuffende. Så selvom, altså jeg tror også, det her mener med, hvis nu det ikke går efter planen de første 20 minutter, jamen så er det stadigvæk en positiv attitude, der skal vises. Man skal ikke falde ned i et eller andet sort hul og ikke være et kollektiv. For det tror jeg bliver vigtigt. Altså, Island er ikke bare et hold, man kører over. Nu har vi snakket om den danske opstilling. Nu så jeg lige den islandske. Der er så mange unge spillere, mange urutinerede spillere. Så det kan jo godt være, at det bliver en kamp, hvor alt kører for Danmark. Men hvis de undervurderer den, så kan det jo godt være, at der kommer de her lidt svære perioder. Og derfor er det mega vigtigt ligesom at have den her positive attitude. Og en kort og en vigtig kamp for Jelert, så også, tænker jeg, landstræneren, som også skal vise, at han kan løfte det her hold igen efter et nederlag. Ja, altså vi sagde jo, det her det var hans første reelle test i Tyskland. Jeg ved ikke, om han dumpede den, men altså, det var jo ikke godt nok i forhold til, at man taber på den måde, som man gjorde. Så det her med at komme tilbage her på Viborg Stadion og som vise også med en god præstation, at man er det hold, men også at se de første fire kampe, det tror jeg også er vigtigt for ham. Og så skal vi have sluttet det danske landsholdsår rigtig godt af, og hvilken bedre måde at gøre det på end i selskab med dig, Henrik Lindinger. Tak skal du have, Sara, og velkommen også herfra til en kamp, hvor spændingen er til stede. Men det er lidt et halmstrå, Danmark skal gribe ud efter. Vi håber og tror på, at vores valisiske venner også kan hjælpe os i aften. Men først og fremmest handler det her jo om, at Danmark skal gøre arbejdet selv. Og det arbejde, jeg taler om, det er altså at vinde over Island. Både for at holde liv i OL-chancen, men også for at slutte ordentligt af i det her ellers så rigtig flotte og fine efterår, som Danmark har spillet på nær Svipson i Tyskland i fredags i Nations League. Vi er altså i et iskoldt Viborg, godt besat på lægterne, og de, der sidder der, og alle vi andre skal høre de to nationalmelodier, før vi skal i gang med kampen og de to holdopstillinger. Og vi begynder med den islandske nationalhymne, som vi skal høre først, og derefter naturligvis, der er et yndigt land. Men i første omgang, så er det altså vores gæster fra Island, som lige skal hyldes. Smukke toner fra et smukt land, og kulden, den rører ikke de her islandske spillere, der er kommet på besøg i det sydlige Danmark i dag. Nu skal vi have varmet stemmerne op her i Viborg og høre, der er et yndigt land.
Ja, den klang flot over det midtjyske i aften, hvor vi også lige markerer afslutningen på landskampåret med et ordentligt fyrværkeri. Det er jo kun en tre ugers tid godt og vel til, man selv må forsøge sig med noget i den her stil derhjemme, når 23 bliver til 24. Men det her markerer altså afslutningen på landskampåret 2023. Kamp nummer 16 for det danske landshold. 10 sejre, 5 nederlag, ingen uafgjorte er det, der står på resultattavlen efter de første 15 kampe. Lad os da håbe, vi får sejr nummer 11 i aften. Det er i hvert fald det, som vi både tror, håber og satser på her i Viborg. Og mens krudtrøgen den så stille og roligt driver mod vest, så lad os da også lige kigge på de to opstillinger her først. Danmark altså med 4 udskiftninger i forhold til Tysklandskampen. Caroline Møller ind i front første gang fra start i en betydende kamp. Og så Emma Færge, Fiorentina-forsvareren med nummer 5. Første gang nogensinde, hun starter inde på det danske landshold, afløser en skadet Katrine Beyer. Jenny Thomsen var egentlig bænket mod Tyskland, men spillede næsten hele kampen efter Sofie Svaves skade. Og så ser vi altså også, at Sofie Bredgaard er tilbage i startopstillingen med nummer 14 her. Her har vi kampens dommere. De har nok været varmere steder, portugisiske Catarina Campos med fløjten. 38 år, men ikke specielt rutineret. Hendes første kamp her i Nations League. League A har aldrig dømt Danmark før. Island er kommet til Viborg efter en vigtig sejr over Wales, der sikrede dem tredjepladsen i gruppen. Og det har betydet, at den islandske træner Þorsteinn Halldórsson har skiftet på hele 6 pladser. Blandt andet en ung målmand, debut til 18-årige Fanny Birkisdóttir. Og så er Dilja Somers, matchvinderen fra Wales, også kommet ind i startopstillingen. Og udover det er altså også 4 andre ændringer. For Island så er den her kamp jo mest en forberedelseskamp til noget meget vigtigere, nemlig en playoff-kamp i februar mod en toer fra League B, som handler om at blive i den bedste række i Nations League, altså League A. Og gør man det, så er vejen til EM-slutrunden i 25 meget, meget nemmere, end hvis man rykker ned. Så der venter 2 vigtige kampe for Island i februar. Det er dem, de varmer op til nu. Uanset hvad der sker i Viborg i dag, så ender de på tredjepladsen i puljen. Og nu har vi snakket bare OL og Nela. Det er jo også værd at nævne, at Danmark med den anden plads, som man er sikret, bliver i League A, og dermed har man en noget nemmere vej til EM-slutrunden i 25, end hvis det var gået galt, og man var enten nummer 3 eller 4. Som det er med andenpladsen, er Danmark sikret mindst playoff om en plads til EM, og faktisk kommer man i en pulje næste år, hvor både nummer 1 og 2 går direkte til EM uden playoff. Det er også noget, man har opnået. Ja, bestemt, men jeg tror ikke, det er det, der har fyldt efter den her Tysklands kamp. Det er det her med, at de har misset at have det hele i egen hænder, og derfor skal det lige sådan skue til det valisiske i forhold til den her kamp mellem Wales og Tyskland. Det her med, at det tredje mål nede i Rostock, Tyskland, det ødelagde jo en del også, fordi uanset om Danmark vinder 20-0 i den her kamp, og Tyskland kun vinder 1-0, så kan det være lige meget. Men det her var det jo ikke, hvis de kun havde holdt det nede på 2-0. Så der er mange ting, de kan slå sig i hovedet omkring, og så alligevel, fordi nu er vi jo videre, og den her kamp, den skal vindes. Men det er rigtigt. Det mål i overtiden gjorde, at det ikke kan blive et målkapløb mellem Danmark og Tyskland. Det er et pointkapløb. Vi holder selvfølgelig øje med, hvad der sker i Swansea, hvor Wales spiller mod Tyskland samtidig med den her kamp. Og vi skal altså lige huske for nye serier eventuelt, at Danmark skal have flere point end Tyskland i aften. Hvis tyskerne vinder, så kan vi ikke gøre noget, men sætter de point til, så gælder det altså for Danmark om at komme ind og vinde. Og det er selvfølgelig også noget, som man får at vide. Lad os sige, at der står uafgjort i Wales, og Danmark fører med et enkelt mål, så skal man selvfølgelig ikke satse alt på at komme op og føre med 2 mål, så må det ikke, der er en kommunikationsvej også fra bænken. Bestemt, men jeg nægter at tro på, at der er noget kommunikation i løbet af første halvleg, fordi der er så langt til, at, til slutfløjtet, så det bliver kun, hvis det bliver nødvendigt i det sidste kvarter 20 minutter, man vil måske kommunikere noget ind på banen. Lad os koncentrere os om det, der sker på den her bane i Viborg. En bane, som selvfølgelig, ligesom alle andre græsplæner i Danmark, er præget af, at det har været frostvejr et godt stykke tid nu. Men jeg synes, den står rigtig flot. Der er selvfølgelig også varme i banen, og bestemt en væsentlig bedre bane, end den, de spillede på i Reykjavik for omkring 5 uger siden, da de her to hold mødtes sidst i en besværlig kamp for Danmark, hvor Amalie Vangsgaards flugter efter 70 minutter afgjorde det hele til en vigtig dansk udesejr. Her Emma Færge og Isabella Obase. Emma Færge altså en enkelt kamp for Danmark som indskifter tilbage i juni 22, og nu er hun altså i startopstillingen, Emma Færge. Det synes jeg er en meget, meget interessant spiller at følge. Den kan vi vende tilbage til. Nu skal vi se et dansk angreb i stedet for Ballisager Tøgersen. Yes, for you!
Tøresen med masser af plads. Og indlægget bliver kun delvist afvist. Obester presser højt op mod Linn Eirik Stottir. Her Alexandra Johannes Stottir op mod Dilja Sommers. Sommers her sejrsmål mod Wales. Det er jo ikke noget specielt islandsk klassisk navn, der hedder Sommers, men det er en hollandsk far og en islandsk mor. Og så spiller hun i øvrigt i Belgien. Men jo også Anela, en 18-årig debutant i målet hos Island. Hun skal testes. Ja, men også generelt, synes jeg, lad os se den her situation. Bangsgaard, det er måske scoret. Nej! Kæmpe afbrænder af Janni Thomsen. De bliver ikke meget større end det der. Lige nu så er jeg næsten glad for, at Danmark ikke skal jagte mål, fordi det var da noget af en afbrænder. Prøv lige at se opspillet her. Ja, men det kommer igen. Ja, og det er ikke første gang Tøresen bliver sendt afsted i den her side allerede. Og så kommer Janni Thomsen rigtig fint ind fra sin venstrebakposition. Godt indlæg fra Tøresen, men som du selv siger, de får sig altså ikke meget større. Er det endda højre foden, hun får lov til at afslutte med favoritfoden? Kæmpe mulighed til Janni Thomsen. Med mange positive ting, hvis vi ikke skal kun se på det negative ved den her kæmpe chance, som blev brændt af Janni Thomsen. Og som vi også både snakker om i optakten, men også som vi så i Reykjavik i den første kamp mellem de her to hold. Så der er muligheder ude på siderne. Vi så første halvleg, hvor Frederikke Tøresen boldrede sig, må man sige, i Reykjavik. Og det har hun altså allerede gjort her de første 3 minutter med en kæmpe chance til følge. Bredgaard. Bredgaard her med sådan lidt ups and downs i efteråret. Spillede overhovedet ikke de 2 første landskampe. Startede som mod Wales. Spillede heller ikke mod Tyskland. Og nu altså i startopstillingen igen. Jeg tror også en modstander som Island. Her hvor vi lige skal se, hvad der sker. Obasen lidt i problemer om at give kampens første hjørnespark. Godt presset af Karolina Williamsdottir. Også et af de navne, vi skal lægge mærke til hos Island her. Williamsdottir. Scorede en del mål. Kommer lige foran her, men også... En del mål i Bundesligaen, faktisk, for Bayer Leverkusen. Fint kommet ned her og base til sidst, lige for at redde situationen. Det er vel en af de få danskere, der gjorde det udmærket i Rostock, Isabella Obase. Ja, indtil hun beskadet og måtte udgå, men er heldigvis blevet klar til aftenens kamp. Det er de 2 andre, Sofie Svava og Katrine Veje, ikke... Første hjørnespark, altså Island. Sådan noget at løbe på, så kan det være en 2-mod-1 situation, men den har Island styr på. Gudni Arnardóttir, der er tilbage til gengæld. Ikke så meget styr på det fra målvogter Birkesdóttir. Synes du ikke det? Jeg synes faktisk, det var fremragende målmandsspil der. Det kan du godt sige. Det var altså en første berøring, som jeg tror andre keepere vil belyst i lavet. Også kommet af med den igen, men... Janni Thomsen ind i højre siden. Nej, hvis jeg lige skal gøre Sofie Bredgaard færdig, i forhold til, at hun ikke startede ind mod Tyskland, men egentlig har gjort det godt mod Wales og Island, så er det de her modstandere, der måske passer hende bedre, hvor Danmark forventer at have bolden 65-70% af tiden. Altså, der mangler hun måske lige at blive udviklet lidt mere mod de fysisk stærkere spillere, ser vi lige den her første berøring. Jeg synes også, den er fremragende, den er okay. Også den her aflevering efterfølgende. Jeg giver mig. Det tager godt nok lang tid, det her indkast. Man skulle tro, at det var Island, der havde indkast. Fordi det plejer de at så tage sig god tid med. Men det tager så hurtigt ind. Der er mit Islands hold, der jo også kan spille fuldstændig frit. Vangsgaard. Forsøger at finde Karoline Møller. Uden at helt lykkes med det. Karoline Møller, der vi ikke har set... Her er de første minutter. Skal vel egentlig spille den første gang, Vangsgaard. Her kommer hun altså på plads dernede, Anders Stottir. Og højt dansk pres. Derfor en lang en fra
Magnus står til at... sagt godt besat i Viborg i dag. En sponsor hos landsholdet købte jo alle de 7.000 billetter, der var til salg, og sagde, værsgo, vi deler ud. Og allerede for 10 dage siden meldte man udsolgt, der er sådan der er kommet lidt flere returbilletter fra sponsorer, så der har været flere til uddeling i de sidste par dage. Spændende at se, hvad det officielle tal bliver, hvor mange der så har benyttet sig af tilbuddet og brugt de her gratis billetter. En anden sponsor har jo delt tæpper ud til tilskuerne. Det er så meget passende. Jeg tror, at begge sponsorer er i hvert fald, man er glad som tilskuer for begge sponsorer. Ja, bestemt. Jeg er i hvert fald glad for det her tæppe rundt omkring mig. Ja, det er stærkt nødvendigt den aften, hvor vi ligger og danser lige omkring frysepunktet. Hasbo. Godt arbejde af Hasbo. Hun holder altså godt på bolden. Det gjorde hun også op. Ja. I Reykjavik. Linn Eirik Stortier. Nummer 14 her. Scorede faktisk mod Danmark tilbage i 2018. Spiller for Kristianstad i den svenske. Damalsvenskeren. Hun scorer en masse mål. Mm. 11 mål i sæsonen. Det er ikke så dårligt for en spiller i den række. Hvor Jiglerts også har været træner i flere omgange. Den anden i Umeå og senest i Linköping. Her skal de passe på, især omkring indføre Viggo Stortier. Det er hende, de søger. Ja, og det er hende, der får den der, Viggo Stortier. Ja. Og den har Lene Christensen styr på hele vejen, men det er hende, de rammer. Ja, de to største chancer, de havde i den første kamp, det var også via Viggo Stortier. Faktisk sådan en situation her, hvor der var en retur, eller skulle en anden bold, som hun så fik en fod på, hvor Lene Christensen så, ja, det var nok et kvarter før tid, hævde en rigtig god redning frem. Ja. Så det er det her, de skal være meget opmærksom Danmark, altså på de her frispark, hjørnespark. Det er klart, det er de farligste. Fik en glimt af den islandske træner, Thorstein Halldórsson. Stået i spidsen for landsholdet de sidste par år. Lidt heldigt for Janne Thomsen. Vangsgaard, og det er Caroline Møller. Kan hun masse sig igen, Møller? Det kan hun ikke. Dansk indkast. Ej, vi ser her, at Emma Favre er noget offensiv ude på den her venstre position. Åh, får hun ikke fat i hende her? Vi kan stå til at... Jo, det ligner det. Slet ikke bolden, faktisk. Som du også tidligere har sagt i her kampe, der er jo ikke VAR. Der er ikke videodommer i Nations League-gruppespillet, så hvad dommeren ser, bliver dømt. Men ja, Favre her igen på bolden, meget offensiv. Janne Thomsen. Venstrekant her. Slår nogle fine indlæg med sit højre ben. Kyl. Bredegård. Caroline Møller taber bolden. Godt generobret af Hasbo. Ja, hun får selv ryddet op Hasbo. Lidt svær aflevering op til Caroline Møller. Hun mangler lige at få nogle gode aktioner, Caroline Møller, i det her opgør. For jeg synes, Bredegaard har været meget mere på bolden, og måske lykkes lidt mere. Det virker også mere selvtidsfyldt. Tørsen. Kyl. Der er masser af plads til Kyl. Vangsgaard lidt heldigt. Ja, Bredegaard tilbage til stolpe, og den får lige for meget rundskæv fra Sofie Bredegaard, men okay tilfreds. Ja, men jeg kan godt forstå det. Det er okay flydende, det her angrebsspil. Det her det er jo en god position for Sofie Bredegaard. Derfor hun godt kan lide at starte ud i højre side, så hun kan komme ind til sin venstre ben. Mangler lige noget skarphed i forhold til indlægget, men der har vi altså set hende tidligere både score og assistere. Ser vi lige her igen. Der prøver hun altså Vangsgaard. Altså, jeg har da set straffespark blive dømt for det her. Ja, det må vi se langt efter. Oppe bag Linde Christensens mål til gengæld. Meget nærværende trommeorkester, som altid. Jeg ved ikke, om de istapper, de bruger i dag til at slå på skinnet. Ah, de har godt nok taget trommestikkerne med. De her fast indslag ved hjemmekampene i Viborg. Så
håber vi, at det kan få danskerne på stikkerne. Så det her med, at Bredgaard går helt bredt ud, så går hun ind i banen, og så går Tøresen i dybden. Så skulle hun egentlig bare have haft den fra Hasbo. Jeg synes faktisk, det her det var et fint angreb. Jeg kan godt se, hvad i hvert fald tegningerne er til det. Presset synes jeg til gengæld ikke har været sådan... Ja, det har ikke siddet helt. Siddet. Ja, det gjorde det altså heller ikke til tider nede i Tyskland, hvor de blev fuldstændig overspillet. Det er så selvfølgelig en anden modstander, de møder i dag. Men, ja, et hold, som har vundet to kampe, begge to mod Wales. Island, og det er altså nok til at sikre den tredje pladsen. Altså vigtigt for dem med den her tredje plads, fjerde pladsen ryger direkte ned i Liga B, og dermed meget svær vej til EM-slutrunden. Gode ting her, Færø. Ja, den her aflevering lykkedes ikke for Færø, men jeg synes faktisk, hun er kommet rigtig, rigtig fint ind i den her kamp på en, jeg ved ikke, om det er en uvant position. Hun spiller både højre bak og venstre bak for Fiorentina. Der skal vi lige se William Stottier. Men det er altså ikke nemt at komme ind på et land, som så urutineret. Så bare gå ind og spille frit. Den får de ikke lukket ned, danskerne, og det bliver til et nyt hjørnespark. Emma Færø, som jo skiftet fra HB Køge til Fiorentina, og faktisk jo har fået masser af spilletid siden det skifte, så hun har jo prøvet det der med at komme urutineret og bare tage spilletid. Har spillet alle kampe i Serie A den her sæson. Jeg virker meget uimponeret, må man sige. Det er altså også en kvalitet at have. Og så skal vi altså passe på den store stjerne, må vi også sige, hos Island anføreren her, Glódis Viggósdóttir fra Bayern München. Og så vil jeg ved med, at den her bold den bliver slået omkring det forreste område, hvor Viggósdóttir hun løber hen. De gjorde det tre gange i Reykjavik, og to gange kom hun altså frem til en afslutning. Der kommer hun igen. Ja, der rører hun den. Altså, det, heldigvis var bolden ikke så god derudefra, men må ikke danskerne har læst lidt mere på lektien i forhold til de her hjørnespark. Viggósdóttir her, altså klubkammerat med Pernille Harder i Bayern München. Hun spiller også alle kampe for Bayern. Og det helt store navn, anføreren på det islandske landshold. Skifte over til Janne Thomsen næsten i hvert fald. Ideen var god. Ja, jeg kunne egentlig også godt tænke mig nogle gange, at danskerne faktisk spillede lidt mere direkte op på Vangsgaard, som jeg også tror, jeg nævnte flere gange i vores kommentering i Tysklandskampen, hvor hun laver faktisk nogle rigtig gode løb, hvis vi lige ser den her aflevering fra Bredgaard. At spille måske lidt mere direkte ned fra Ballisær og Company, fordi islændingerne, de står altså også med en høj bagkæde til tider. Og Vangsgaard har altså både timing og hurtigheden til at få fat i de her bolde i dybden. Første kvarter med en stor dansk chance til Janni Thomsen. Du har givet Danmark en drømmestart efter, 2,5 minut. Ej, det er fint arbejde af Vangsgaard. Fortsætter sit presløb. Her har vi den store chance fra kampens indledning. Og stor det er den. Ja, det er vel en af de der, som er svære at brænde ind og få ind i mål. Hvor man ikke helt rigtig fatter, når man ser den efterfølgende, hvordan i alverden kunne jeg brænde sådan en. Men det kan jeg ikke bruge tid på nu. Nej. Annie Thomsen. Første startplads under André Eklert. Og jeg har været skadet, Annie Thomsen. Efter Eklert er kommet til. Det her Frederikke Tøresen er så udnyttet til at sætte sig på den her plads ude på højre vingbakposition. Okay.
synes ikke, det danske presspil har fungeret optimalt. Heller ikke det her genpres, hvor jeg synes... Vi har også hørt André Egler, det tror jeg også, folk kan derude i stuerne, når han råber op, pres, pres, pres. Altså, det er som om, at han ligesom skal styre den deroppe i forhold til især genpresset, når de mister bolden, danskerne. Noget, som selvfølgelig bare skal ske automatisk. Her for eksempel, så er det ikke kun Vangsgaard, der skal op. Det er flere spillere, så kan man nemlig bryde bolden her, i stedet for Vigastort, jeg kan vende sig om, de muligvis kan spille sig ud. Ja, det gør de jo så. Lige præcis i sådan en situation, og så alligevel ikke. Men der kan de altså godt blive endnu bedre i det her pres og vende boldene tæt på islandske mål. Karoline Møller taber duellen her med Magnus Dottir. Eirik Dottir her for frispark. Det går ud af Isabella Obeis, som på rekord tid har spillet sig ind på det danske hold. Selvfølgelig på baggrund af Simone Bøjes skade, men der var flere alternativer. Nu er det altså fjerde kamp i træk, hun spiller. Ja, udover den der fejl, hun lavede mod Wales, som kostede et mål, reduceringsmål, så synes jeg faktisk, hun har gjort det rigtig, rigtig godt, når man tænker på, hun er rigtig urutineret og skal ind og spille i midterforsvaret, hvor man også skal tage rigtig meget ansvar. Spiller også fast i Rosengård. Og spiller Champions League i Rosengård også. Ja. Så rutinen bliver opbygget. Jeg kommer til at møde, vil jeg sige, verdens bedste hold, i hvert fald Europas bedste hold, til Barcelona over to gange. Ja. Jeg har prøvet før med HB Kø. Ja, så nu er jeg altså igen med Rosengård. Det bliver en lille julegave til Obeis og company. Ja, og Sofie Bredgaard også. Jeg spiller i Rosengård. Ja, det er fint, at Sofie Bredgaard tøger sådan. Ja, ideen var ellers rigtig. Ja, men jeg synes hurtigt indlæg. Også, jeg synes egentlig også, ja. Lige præcis, at indlægget er rigtigt. Der skal Vangsgaard i hvert fald som forreste indgriber spurte frem her. Han er lige lidt for langt væk. Holder sig bagerst faktisk samme område som Karoline Møller her. Hasbo egentlig også bevæger sig rigtig meget op i højre op også Kyl her. Ja, Kyl i et fint område, og så en lidt kikset aflevering fra Kyl. Og her er altså den unge Fanny Birkistotter i målet, som får fat i bolden. Ser her Kyls aflevering, der lige får lidt for meget og lidt for upræcist. Ej, en af hendes udviklingspotentialer. Katrine Kyl, hun har så meget kvalitet, men det her med sådan den afgørende bold på den sidste tredjedel er selvfølgelig også noget af det sværeste i fodbold. Det er det, alle gerne vil lave. Ja, men hun har i hvert fald potentiale til at blive så fremragende offensiv spiller. Hey, der står Tjern. Der skal danskerne bare lukke ned for sådan en bold der. Det gør de også. Ja, der skal ikke blive for meget af det her, som der har været i de sidste 20-30 sekunder, hvor det er dueller. Nej, det skal dueller. Ikke. Og den ene duel gør ondt på den danske anfører, Stine Ballisager. Så prøv at se her, hvad der sker. Så hun får en næsestyver, hed det vel i gamle dage, af bolden. Ja, så gammel er jeg heller ikke, jeg kender det ord. Du har lært noget nyt i dag. Så er det godt, du sidder sammen med en gammel mand. Jeg kan da sige det der, det gør ondt. Det gør især det. Når der er lige omkring frysepunktet, gør den ekstra ondt. Ja, hun er hårdfør, hvad lige siger. Men vi er faktisk i første halvleg et dansk landshold, som skal bruge et begreb,
som vi også talte meget om i Reykjavik, da vi sendte kampen derfra, nemlig tålmodighed. Og tempo. Var det ikke de to tæer? Jo, de to tæer. Det er rigtigt. Og jeg synes, begge dele også er vigtige i aften. Jeg synes godt, de kunne få mere tempo i deres spil. Til tider lidt for mange berøringer inde midt på banen, og måske også nogle afleveringer tilbage i banen, når man kan gøre det fremad, ja, som Bredegård gør her. Janne Thomsen, så er der faktisk plads. Stadigvæk Janne Thomsen, højrebenet. Ah, den har Viggo Stortier læst. Alt for markeret, der vil komme en afslutning der. Gud, det er Anna Dortier. Frem for højre bakken. Ja, dem her, de her bolde, dem vil jeg gerne se flere af for Ballisær. Skal Jenny Thomsen tage sig lidt bedre af den her aflevering. Men der er nemlig muligheder med de her diagonale bolde op mod Jenny Thomsen. Og hvis hun går ind i banen, så er der muligheder for Emma Færge til at få den. Jeg skal slå dem lidt flere gange. Kyl. Vangsgaard. Kyl igen. Så går det lidt i stå. Her. God aflevering til Janne Thomsen. Stadigvæk Janne Thomsen. Og det er Danmarks første hjørnespark. Her efter 23,5 minut. Ja, det bliver farligt på et af dem. Ikke farligt nok nede i Rostock. Sandetrosker, der fik en stor chance. Der var de altså særlig gode til at dække op tyskerne. Men som du selv siger, første hjørnespark nu her. Nu skal det ikke se at være så farlig op i Island, da de havde dem. Danskerne havde heller ikke så mange, så vidt jeg husker. Nej. Og lad os se, om et dansk hjørnespark kan give et eller andet. Nu venter jeg fået et. Kommer fint ind der. Og så dømmer Campos frispark i feltet. Ja. Og lad os lige komme med en melding fra det valisiske. Og den melding er intet nyt, og intet nyt er godt nyt. Ja, hvad med at sige mere herfra? Stadigvæk 0-0. Ja. Og det betyder altså, at Danmark med en scoring vil bytte plads med Tyskland i den, kan man sige, virtuelle live-stilling, som vi har hernede i bunden af billedet. Det kræver altså et dansk mål. Så er OL-pladsen midlertidig dansk, eller OL-playoff-pladsen midlertidig dansk. Det er kun os, der skal tænke på det. Spillerne skal bare tænke på at få lavet det mål. Tørsen. Og det bliver et dansk hjørnespark. Denne gang i højre siden. Det har været god Tørsen. Det har vist igen også hele efteråret. Ja, det har hun nemlig også. Hun havde et svært kamp selvfølgelig mod tyskerne, men sådan rent offensiv var hun der en af de få, sammen med Vangsgaard, der forsøgte sig i alle 90 minutter. Hun har altså stadigvæk den her fart, selvom hun har haft en slem korsbåndsskade, så hun ikke mistet, heldigvis ikke mistet den her fart, især på de første meter. Sofie Bredegaard med hjørnesparket. Kommer ind der, og det er Viggo Stortier, der får hættet væk. Var hun vigtig for den her islandske defensiv. William Stottier i gang med at sætte kontraangreb i gang. Danskerne er hjemme på plads. Ja, hun er helt alene, men alligevel holder hun fast i den. Jeg synes godt, at danskerne kan gå lidt mere ind i de her dueller. Og vinde de her bolde. Altså fem danskere rundt omkring hende. Alligevel får hun spillet den ud. Så fra Kyl. Godt generobret af danskerne. Er tempo herfra, Karoline Møller. Thomsen overlappet kommer fra Færge.
Skidt første berøring fra Emma Færge, som ellers gjorde alt det rigtige. Janne Thomsen med indlægget. Vangsgaard. Stadigvæk Vangsgaard. Vangsgaard! Får skidt træf på den der. Og ellers vendt sig rundt. Ballisager. Danskerne står meget højt. Eller også så står Island lavt. Meget nær ved næsten i øjeblikket. Ja, Vangsgaard, der får vendt sig rundt. Jeg røg den lige desværre med skinnebenet, inden hun forsøger at afslutte med højre. Det er en god bold op mod William Stottier. Det er Albert Stottier, der er på jagt. Og Færge dækker op. Ja, det kommer efter en dårlig aflevering fra Katrine Kyhl. Men også efterfølgende det her med, at presset igen ikke sidder ordentligt. Jeg synes, det har været udfordring for danskerne her i første halvleg, at det ikke har siddet der. Det er, at man forhindrer de her mulige omstillinger til Island. Noget andet er, at man kan komme frem til afslutninger, når man mister bolden højt på banen. Måske noget her. Ja, Caroline Møller i fuld fart. Skal bare blive ved. Ja, derude ligger Janni Thomsen. Danskerne stormer i feltet. Janni Thomsen, og ser en helt forkert beslutning af Thomsen her. Det har godt nok ikke været alt, der er lykkes for hende. Men der har været meget, hun har været involveret i. Og det hele taget en kamp med mange fejl. Ja, lige præcis den her situation, så er det jo noget coolness, fordi der kommer altså fire danskere, tror jeg, ind i feltet. Søgersen kan du også se, hun altså også kommer med i feltet. Faktisk det eneste, hun ikke skal gøre, det er at ramme keeperen der, Thomsen. Vil jo selvfølgelig også helt spille ude på højre vingbak, Janni Thomsen. Oha, fejl her for Lene Christensen, og det kan blive dyrt. Oi, afslutningen fra William Stottier sejler forbi. Men hvad sker der for Lene Christensen med en frygtelig clearing? Og så er det jo faktisk et åbent mål, som hun skal forsøge at score i, Karolina William Stottier her. Ja, altså jeg så den her inde. Ja, det går jeg også. Den der. Det her ukoncentreret. Ja. Og der mangler godt nok ikke. Der mangler alligevel lidt en meter. Og den selvfølgelig også kommer hurtigt og sådan noget, men, ja, men det den vil hun ærge sig over, hun ikke rammer den på. Ja, hun vil ærge sig mere, hvis det var røget ind i målbolden, men det var islænding, der ville ærge sig. Det vil hun forhåbentlig til sidst efter 90 minutter, men lad os rose rigtig meget for det her spil, Lene Christensen. Med fødderne, ja. Ja, hun har også nogle rigtig, rigtig fine aflæg. Også rigtig, man kan sige, den måde, som Danmark gerne vil spille på, så er det også vigtigt at have en keeper som Lene Christensen, der tør at gøre det her, og normalt også er god til det. Thøgersen, ja, god Thøgersen. Første berøring. Ja, skal hun bare blive ved. Ja. Der er ikke nogen grund til at vente sig om at kigge tilbage eller til side. Der skal hun egentlig bare gå på. Generober her Thøgersen. Bold fra Vangsgaard. Mulighed for indlægget. Det bliver til et dansk hjørnespark. Udmærket holdt fast af danskerne. Det var egentlig meget, meget, meget fedt som angriber eller offensiv spiller at vide. Jeg kan altså bare sætte den ud til højre, så ved jeg altså, der kommer et ekspresstog derude hver eneste gang. Nu kommer der altså et dansk hjørnespark, hvor de skal prøve ikke at ramme. Viggo står til som har hældet de første to danske hjørnespark væk. Og det tredje gang. Og det tredje, ja.
fejl her fra Thyresen. Og så et halvstort frispark. Som også skal koste gul kort. Det er et professionelt frispark, der bliver lavet der. Jeg vil stoppe en kontra, og jeg synes, at Danmark er heldig med, at Katarina Campos her ikke tager frem et kort i samme farve som hendes trøje. Den der. Ja, det kan være tydeligere. Den skal selvfølgelig koste en advarsel. Stopper et lovende kontraangreb. Efter de første 10-15 minutter, hvor jeg synes, Danmark sad på spillet, så er det blevet så lidt en rodekamp, kan vi godt kalde det. Danmark, der mister boldene nemt, tager dårlige beslutninger, og Island, der får tempoet ned. Også lykkes med mange ting, synes jeg, især i deres opspil her. Der er jo mange ting for danskerne, som ser fine ud ved første øjekast, men det er sjældent, vi får to gode aktioner i træk. Som vi også hørte i optakten, da vi lige var inde i omklædningsrummet og lytte med, hvor Jæglert han sagde, positiv attitude, og det gælder også. Ja, bestemt. Nu her, hvor det hele ikke kører, nogen dårlig aflevering igen her fra Jannie Thomsen. Det er en Ajdak Stortier, og William Stortier forsøger at åbne ud mod Dilja Summers. Og så man tænker, hvad betyder positiv attitude? Jamen, det betyder nemlig, at man opbilder hinanden på en positiv måde, i stedet for at kritisere eller sige noget negativt, fordi det har man ikke brug for i de her situationer. Markus Stortier. Og så en fri skudmulighed og en afslutning. Kæmpe mulighed til Albert Stortier med venstrebenet. Det er altså Island, der banker på i øjeblikket, hvor vi har brug for danske mål i den anden ende. Man sidder faktisk med en fornemmelse af, eller følelse af, at Danmark skal komme bagud for at vågne op i den her periode. To gange nu, hvor Island kommer til en god og fin chance. Ja, Johannes står til, at der får lagt en fin ned, og så er det et dårligt træf fra Albert Stortier. Ja, mens vi lige så de her langsomme gengivelser, så mistede Danmark altså bolden igen centralt på banen. Og det gør de så en gang mere, tror jeg her. Det gør hun så ikke. Ja, hun holder den lige inde. Det er stærkt arbejde af Emma Færge. Ikke den bedste aflevering for Line Christensen. Svær bold til Vangsgaard, som også var lige på nippet til offside der. Med et vinkel. Svær den der. 10 minutter tilbage af en første halvleg, hvor danske chancer ikke er faldet i samme tempo som sneen over Danmark de sidste dage. Tænker sin bitte kalendergave inden pausen. Jeg ser altså også her, at Danmark kunne notere for et forsøg. Nej, det var efter det her. Var det 2 minutter? 3 minutter? Janne Thomsen. Ja, her vil jeg gerne have, at midtbanen kommer hurtigere op i det her genpres. Det her, det er bedre. Det er noget af den her attitude, der skal til. Hvis Danmark ligesom skal holde tempo i det her og gøre noget ved islændinger. Fordi de har det lige præcis, hvor de gerne vil have den her kamp. Ja, de står jo i deres formation og er helt trygge. Ja, også vinder mange af de her dueller for danskerne til at lave en masse fejl. Kommer frem til muligheder. Det tror jeg da ikke, de havde regnet med at få så mange. Efter 35-36 minutter. De kan være fuldt ud tilfredse med deres første halvleg indtil videre. Bredegaard. Skal også forsøge sig udefra, Bredegaard. Ja, det er også godt læst, at Magnus Stortier det her. Ja, det er det. Det er en duel, som Magnus Stortier vinder og bare lige knytter næven over bagefter her. Rosenborg-spilleren, holdkammerat, klubkammerat med Line Christensen i Norge og dermed også nykåret norsk pokalvinder. Ja, han ser den i her. Så den i knyt næven. Ja. Det er også fedt at se med defensive spillere, der jubler nogle gange, som om de har scoret et mål, når de har lavet en god defensiv. Så er der muligheder for danskerne. Thyresen. Frispark på Karoline Møller, men det er ligegyldigt her. Kyl. Stadigvæk Kyl. Så afslut Kyl. Det gør hun også.
men hun har stadigvæk, Katrine Kühls, kun scoret et enkelt landskampmål i sin nu landskamp nummer 37. Det er ikke målfarligheden, der præger hende. Ser lige der, Karoline Møller, der falder. Så sidder man her, jeg skal hun sparke der? Ja, det er jo egentlig okay. Også godt lavet, og også fint forsvarsspiller, at Vika står til at læse, at hun gerne vil over is på sin højre side. Kühl her kommer der frem til afslutningen. Vi vil selvfølgelig lige have fart på. Samtidig lidt problemer for William Stottier, som er til behandling for Island. Jeg kan lige benytte pausen her til at sige, at der stadigvæk står 0-0 efter 38 minutter i Wales. Jeg er så bange for, at du jinxer det på et eller andet i Wales. Ja, det gør jeg sikkert, men jeg prøver jo at opbilde danskerne til at få scoret det her mål. Men det kan da være, at de kan bruge pausen nu til at få... Nej, det gør de selvfølgelig ikke. Nej, det er sjældent, man ser en vandpause i minusgrader, men de er altså lige ude begge holdene og få en lille time-out. Og lad os så se, om Karolina Williams står til at kan fortsætte her, hvor vi har den mulighed, som hun fik. Aline Christensen kiksede. Ja, så er det jo Danmark, der har haft mest brug for en pep-talk her i den her lille pause, mens islændinger egentlig har bare fået en klap på skulderen. Og en godt gået på islandsk, der ved jeg så ikke lige, hvordan man siger. Men det er ham her, der har været mest bekymret de sidste, i hvert fald, skal vi sige, en halv time? Altså, okay, måske 20 minutter. William Stott er klar til at komme ind igen. Ja, hende skal de have klar. Island. Det får de også. Meget vigtig. Meget vigtig spiller for dem. Faktisk ejet af Bayern München, udlejet til Bayer Leverkusen, hvor hun har scoret 4 mål indtil videre i Bundesliga-sæsonen. For sådan et subtophold. Ganske fint. Her er hun igen. Med masser af plads denne gang. Alt for meget plads. William Stottier stadigvæk. Og der er William Stottier, tvinger Lene Christensen til en redning. Og nu må jeg sige det, Arnela. Ja. De sidste tre muligheder mod mål, de har været islandske. Jamen, det tror jeg da på, fordi jeg har selv set det med mine egne øjne. Nej, men den her situation her, synes jeg egentlig beskriver meget godt danskernes tilgang til det de sidste 20 minutter. William Stottier, der modtager bolden, kigger sig lidt rundt omkring, tager, 7-8-9 touch, uden der er en dansker, der ligesom går på kroppen af hende, og så får hun alligevel sendt et kvalificeret skud af sted. Det er simpelthen ikke godt nok. Her Bredgaard. Thomsen. Karoline Møller lå derinde. Kan man få fat i returbolden fra den side? Hasbo forsøger. Og så afslutning langt udefra. Fra Amalie Vangsgaard. Men det er da en afslutning. Ja, men jeg vil gerne have, at hun er tættere inde på mål. Jeg synes, hun placerer sig lidt for langt væk. Så igen her en situation, hvor der er indlæg, hvor hun sidder omkring det lille felt. Vangsgaard. Til Vangsgaard på højre kanten. Thøresen forsøger at overlappe. Hun tager trækket ind i banen i stedet for. Og skunnet i feltet, Vangsgaard, i stedet for at stå og nyde sin aflevering. Færge med indlægget mod Jannie Thomsen. Nedfald til danskerne. Nej. Det mindste vinder det. Ja, men det er fint lige nu, fordi jeg vinder de her anden bolde og genpresser. Skal ud til Thøresen her. Direkte måske fra Battisær. Jeg synes, der er for mange berøringer, for mange stationer. For danskerne, så må Thøresen gøre det alene. Gør det også. Lægger indlægget der. Og Vangsgaard. Jamen, der var hun. Stadigvæk Vangsgaard. Ja. Det er fint nok, det her. Jamen, der er hun også, hvor hun skal være, Vangsgaard. Timer sit løb rigtig fint. Thøresen igen med et godt indlæg. Her gør hun det selv. Så går hun her mod forreste stolpe Vangsgaard. Altså to omgange. Forsøger hun så. Ja, fint nok time for danskerne. Det er der også brug for. Jeg er ikke i tvivl om, at det vil blive en bøvlet kamp i dag. Og det er der også blevet.
er også med alle de her, hvad skal man sige, skift, der har været. Et er, at man mangler de her spillere som Junge Boye og Harder, men så mangler man så også Veje og Svava. Ja, det er jo fem spillere, halvdelen af markspillerne, i forhold til det hold, han stillede med i de to kampe i september, som var det hold, han gerne ville stille med, for der var der ingen skader på det tidspunkt. Men som vi også snakker om i optakten, og som Rieklert har sagt mange gange, så er det jo 23 gode spillere, siger han. Ja, så dansk boldtab. Alex Stotzier videre til William Stotzier. Det kan godt blive farligt, det her. Der er ingen, der godt se hende. William Stotzier forsøgte at spille Sommers indenom. Men hvis jeg lige skal gøre det færdigt, så Rieklert hele tiden har sagt, det er en god trup, det er gode spillere. Så derfor har jeg også forventet mig, at Danmark selv med de her spillere på banen, og der mangler nogle relationer, at de er mere dominerende, end de har været. De er mere sikre, fordi de kan ikke være tilfredse med det her, som de har vist den her situation igen. William Stortier, der, ja, tanken er sådan set egentlig meget god, men også godt læst op af de danske forsvarsspillere. Godt nok mange omstillinger, de har haft. De faktisk er blevet farlige på, især ude her fra venstre side med William Stortier. Så må vi se, hvad han tænker i Eklerts i pausen, om der skal lidt mere med muskler på midtbanen med en Tanne Troelsgaard, ja, det kan være, og kan tage sig af det her restforsvar. Her har vi et lille potpourri over islandske afbrændere, og heldigvis altså de tre muligheder, de har haft herinde for de sidste 12 minutter. Så på chancefronten, der fører Island. Det gør de, det må man sige. Og hvis der er et hold, der skulle have foran, så er det jo, så er det jo dem. Gjorde det godt derinde, Magnus Stortier igen, synes jeg. Ja, ja. Gjorde hun altså også op i Reykjavik. Sikker derinde, når hun får bolden med ryggen til. Tæt på eget mål. Færge her, jeg synes faktisk også, hun har gjort det fint nok, selvom hun sætter sit forsvar lidt under pres her. På vej ind i et enkelt tillægsminut fra dommer Campos. Det er Danmark, der mest har brug for en pause, for at være helt ærlig, for det har godt nok været rodet de sidste mange minutter. Og nu er der altså kun det ene tilbage af minutter. Altså, nu skal Danmark i hvert fald lige holde nullet til pausen. Det må være første mål her med det islandske indkast. Hasbo. Vangsgaard. Så er der faktisk plads til danskerne. Emma Færge stormer frem i overlap her. Jannie Thomsen, der får Færge den. To spillere i feltet. Den ligger ikke præcis nok, den der. Vangsgaard kan nå at fange den. Nej, det kan hun ikke. Hun er ud til et målspark igen. Gode danske tegninger. Knap så godt udført. Mod 0-0 her, også i Wales med et halvt minut tilbage, stadigvæk 0-0. Så den lever altså endnu for Danmark, og det må også være motiverende i pausen. Danskerne skal op og score. Det vil være ubærligt, hvis Wales hjælper, og så Danmark ikke kan klare det selv. Så i første omgang, danske mål. I hvert fald bare et enkelt nødvendigt i anden halvleg. En anden halvleg, som er et kvarter væk, for her kommer sidste fløjt i første. En blandet dansk indsats, desværre mest med tommelfingeren nedad, og desværre allermest uden scoringer. 0-0 ved pausen. I en pause, hvor du kan gå ind på dr.dk/sporten eller vores app. Det er nyheder at læse mere om, hvad det kræver for Danmark, hvis den her OL-drøm, som spillerne har næret gennem hele efteråret, skal blive til virkelighed. Det kræver nemlig både dansk mål og også et lille julemirakel. Det ser vi, om kommer i anden halvleg. Håbet, troen på det, er der stadigvæk.
når vi er tilbage i Viborg om et øjeblik med pauseunderholdning fra Arneta og Sara. Ja, lad os bare få vundet den kamp, Henrik Lindegaard. Du sidder klar til at komme til anden halvleg. Ja, der er ikke noget, jeg heller vil give jer i sådan en 5. december gave end en dansk sejr. Men det kræver altså et mål af et hold, som ikke kunne skabe så mange chancer i første halvleg. Men vi hørte jo altså Johanne Rasmussen være ganske godt tilfreds med spillet. Der var også momenter. Jeg synes også, der var nogle defensive udfordringer. Og ser man på chancerne, ja, så var det faktisk Island, der var tættest på scoring i første halvleg. Ingen udskiftninger heller hos gæsterne ser det ud til her efter de første 45 minutter. Nu skal vi altså have lukket det her gruppespil i det, der hedder Nations League gruppe 3A. Og danskerne skal altså bruge en sejr, sandsynligvis, hvis der skal være det mindste håb om at gå videre til Nations League slutspillet, hvor der er OL-pladser på spil. Forteret godt fra kaffebarerne rundt omkring på stadion i Viborg her i pausen, og det forstår man godt, for der er sandt at sige behov for at få lidt varme, og det kan vi så også få rent spillemæssigt nu, forhåbentlig Danmark ud til anden halvleg, velvidende at de lige nu bare mangler et mål for at tage gruppesejren, og det mål skal de gå efter her. Janni Thomsen, ja, som vi hørte Johanne Rasmussen sige, er egentlig meget tilfreds med spillet, men vil godt lige justere nogle positioner, så de kommer tættere på hinanden. Det er sådan det store mål for, for danskerne, men de skal fortsætte som hidtil, som hun sagde. Ja, nogle gange så tror jeg, at vi ser nogle andre fodboldkampe, dem som står nede ved trænerbænken, fordi jeg synes jo ikke, det har set særlig godt ud. Nej, det synes jeg ikke, altså, for jeg synes ikke, det har set godt ud de sidste 20-25 minutter af første halvleg, hvor det blev på Islands præmisser. Dansk hjørnespark til en indledning her i anden halvleg. Janni Thomsen med højrebenet ind ad skruet. Og den ligger simpelthen meget godt. Og hvem kommer først på det? Ja, det gør vi ikke at stå til. Ja, selvfølgelig. For fjerde gang ud af fire. Lige ved at opstå en løs chance til Kyl. På returbolden ind i feltet. Til for at vende det. Ja, ikke vende det, men få det her forløsende mål. Det vil jo vise sig lige nu, handler det om at forsvare sig imod Gudni Arnadóttir. Og her Albertsdóttir igen. Arnadóttir indlæg. Ubaster får hættet væk. Redegård. Christensen med første boldberøring i anden halvleg. Den behøver der ikke være for mange af. Caroline Møller. Nu er der faktisk plads både til hende og til Janni Thomsen, der åbner ud til venstre her. Også til højre til Vangsgaard. Vangsgaard i en god position. Lige på Arnadóttir. Vangsgaard stadigvæk. Bredgaard forventer sig. Første omgang i hvert fald. Og så lidt heldigt, at det ender med endnu et dansk hjørnespark. Men ikke rigtig godt dansk angreb, synes jeg her, hvor Caroline Møller finder en fint rum i midten af banen. Så vi godt nok den her situation her, men hvor hun så får spillet Vangsgaard ud til højre. Der var mulighed også til venstre. Kommer hurtigt til et skud, men også kommer tilbage, og Anders Dottier. Men med en kort variant, måske for at variere lidt. Det var ikke så dumt. Obas! Det er en stor hovedstødsmulighed til Isabella Obas, der kun får snittet bolden og ikke sendt den mod mål. Ja, det var ikke nogen dum idé med den her hjørnesparkskombination, og så Obas, der stod fuldstændig fri. Og se her, indlægget Janni Thomsen. Jeg misser den simpelthen fuldstændig. Ja, mistimer den. Ja, hun har gjort det godt, vil jeg så til, synes jeg.
Ja, Johan går til her med plads. Godt returløb fra Bredegård. Har siddet lidt bedre her fra anden halvleg start. Det må også have været et fokuspunkt i hvert fald, fordi det var ikke afstemt i første halvleg. Den her, Jenny Thomsen, meget fin bold fra Caroline Møller, og så danskerne også med lidt opfindsomhed. Og nu nyt hjørnespark, det tredje på de første 4,5 minutter. Og det kommer altså efter det her rigtig fine genpres fra danskerne. God bold fra Caroline Møller, godt timet af Jenny Thomsen. Thomsen også med hjørnesparket. Jeg tror, man prøver med en kort variant igen. Bredegård står i hvert fald klar til at modtage, hvis det skal være. Ej, bliver den lange. Her. Hjørnesparket hættes væk igen. Det er også utroligt, altså. Amigo står til det. Hver gang hun kommer. Ja, lige præcis. Ej, det var vist sommer sådan en enkelt gang, når jeg lige husker det rigtigt. Men det skal ikke tage noget fra Viggo Stortier, som er så stærk på de her defensive dødbolde. Obeys. Færge. Lidt mere smækforskillingen hos danskerne her i de første 5 minutter har været presset i Island. Nu mangler vi bare at se chancerne komme for alvor. Og gerne blive udnyttet også. Jeg er godt pres her. Caroline Møller, ja, det er Caroline Møller. Nej, det ligner i hvert fald, det har været et af punkterne i pausen, at det, man skal være meget mere aggressiv i det her pres, også i genpresset. Det kan godt være, at Johanne Rasmussen sagde, at de var fint tilfredse med det første halvleg, i hvert fald det, hun sagde ud af til, men det virker ikke til, at de har været tilfredse med det i omklædningsrummet, i hvert fald det, de har snakket om. Ja, det er Thomsen. Stadigvæk Jenny Thomsen. Det er en udmærket bold i feltet. Hasbo samler op. Ballesager. Der skal hun gå på kyl, i stedet for at afvente. Frispark til en Ajvæk Stortier. Skal altså også huske, i Reykjavik i oktober måtte vi vente til minut 70 med en forløsende dansk scoring, så tålmodighed er stadigvæk en dyd. Det er det jo generelt, hvor julen nærmer sig. Og man venter og venter på den 24. Asbo. Nej, fornuftigt er Jenny Thomsen. Der er ikke mange muligheder frem af banen. Nu får hun i stedet mulighed for at score. Hun har plads selv her. Og indlægget er ikke så dumt. Returbold. Ej. Fredegård. Ikke noget ved den. Det var lige før, den skulle falde til Caroline Møller. Ja, det skulle den nemlig. Fordi hun godt kunne have afsluttet på den lidt mere front mod mål. Ja, godt kom den tilbage i kyl. Caroline Møller. Jenny Thomsen. Udmærket dansk spil. Stadigvæk Thomsen til højrebenet. Afslutningen! Og redning fra debuterende Fanny Birkistortier i det islandske mål. Der er altså mere snit over det danske spil nu. Jeg synes, det er et godt angreb. Ja, det er det. Og det er nok den bedste aktion, Jenny Thomsen har haft i den her kamp. Ind i banen har vi set hende gøre flere gange i den her kamp. Men den her gang får hun altså afsluttet ordentligt. Og så må jeg også bare give nogle roser til vores unge venter ind i det islandske mål.
vi kan stå 10'er. Kommer godt ned. Han generelt har stået en rigtig, rigtig fin kamp. Og Jørgen sparket her, som Vangsgaard får hovedet på. Og igen, Birkir Stoltir fra den islandske mesterklub, Valur i Reykjavik. Kan heller ikke rigtig få fart på det hovedstød der, Amalie Vangsgaard. Retningen var der. Ja, vi kommer tættere på en dansk scoring. Og ikke meget islandsk offensiv, vi har set indtil videre i den her kamp. Nej, det her. De har været bedre til at tage sig af de her både dybdebolde og de høje bolde. For at spille sig ud, danskerne. Hasbo. Janne Thompson. En god aflevering her fra Caroline Møller. Kyl. Nu skal afslutte der, Kyl, i første omgang. Måske i anden, måske i tredje, måske i fjerde. Nej. Katrine Kyl afslutter ikke i stedet for et dansk indlæg. Janne Thompson skal skyde første gang. Ja, hun får et hjørnespark. Jeg ved godt, at du gør med, at hun skyder første gang. Men jeg tror, det bliver lidt for svært at afslutte. Det bliver tvivl om, tror jeg, venstre eller højre benet. Det her indlæg ude fra Vangsgaard kommer hun. Altså, der er ikke nogen, der følger med. Den er ikke helt nem. Nej, det er den ikke. Jeg synes faktisk, det er en okay første berøring, hun tager med der. Janne Thompson, så kommer hun altså godt ud igen, da en virkelig stor tier. Men jeg synes, det ser godt ud for danskerne rent angrebsmæssigt i øjeblikket. Ja. Meget bedre end i første halvleg. Meget mere snit over tingene. Ja. Ja, der er mere aggressivitet i deres dueller, også i presset. Og nu skal det bare lige forløses. Thompson i hjørnesparket. Denne gang danskerne først på den. Ja, Kyl, uopmærksom her. Ja. William Stottier, der er hurtig. Og de kommer altså med nu her, 3-4 stykker. Danskerne er heldigvis også gode i deres returløb. Så må hun spille tilbage, William Stottier. Ja, hele den her balancegang med at ja, nu laver de altså også flere og flere fejl, heldigvis da. Vangsgaard skal sætte tempo. Det gør hun også. Stadigvæk Vangsgaard. Dårlig aflevering ud mod Caroline Møller. Er nødt til at trække helt ud mod sidelinjen. Færge. Afslut da, Bredegaard. Ja, hvorfor ikke bare? Hun har skuddet Bredegaard. Ja, lige præcis. Det er fint nok. Det er det nemlig. Og så kommer en trussel andre steder fra end kun indlæg eller de her stikninger. Har altså et fantastisk venstreben. Vi har set det her på Viborg Stadion. Og også dem, der følger med. FC Rosengård, der har hun altså skruet nogle fuldstændig vanvittige mål ud fra 25-30 meter. Men de her 12 minutter i anden halvleg har været væsentligt bedre end de 45 første. Så danskerne bare fortsætte. Island ville det have jo været et kæmpe point. Ja, det er ikke, de kan bruge det så meget, fordi de er sikre på at ende på tredjepladsen, uanset hvad, men det vil jo betyde, at de går ind til de her playoff-kampe om at blive i Liga A i Nations League med stor, stor selvtillid, hvis de kan tage point fra et af de to tophold i den her gruppe. Ja, også fordi de har startet skidt i den her Nations League i her gruppespil, og har fået ret meget kritik faktisk i islandske medier og også den islandske træner om, at jeg havde ikke rigtig kunne se, hvad planen var. Både offensivt og defensivt, og det synes også, de gav for let op, især i de her kampe mod Tyskland, hvor de nærmest ikke havde nogen afslutninger, især på udebane. Der er i hvert fald set bedre ud i dag, og selv med nye spillere og urutinerede spillere. Tyskland, som jo vandt 4-0
på hjemmebane i en kamp, hvor at, ja, som du siger, jeg tror ikke, de havde en chance. Jeg tror ikke engang, de havde skud på mål. Så vil lige her tro, så Hasbro lige rammer hovedet der. Ja. Men hun er op igen, Hasbro. Der skal mere til at slå hende ud, Hasbro, som er med. I finalen var jeg lige ved at sige, i hvert fald kapløbet om at blive kåret som den bedste spiller i den amerikanske college-liga. Efter en forrygende sæson der. Startede lidt skidt i dag, synes jeg, Hasbro har virkelig kæmpet sig op. Ja, nu er der gået en time lidt i gang. Det er der. Er der nyt fra det valisiske? Ikke hvad jeg ved af. Og det så vanligt med intet nyt er godt nyt. 0-0 stadigvæk efter en times spil i Swansea, hvor de har henlagt kampen. Men der er jo lang tid tilbage, altså halv time er lang tid i fodbold. Ja, og vi ved fra de andre kampe, at Wales har det med at gå tør for kraft, og har ikke så mange at skifte ud med af samme kvalitet. Så det er tit sidst i kampene, det går galt for dem. Men lige nu har vi altså i en time været i en situation, at et dansk mål vil sende Danmark midlertidigt i hvert fald mod et OL-slutspil. Men det danske mål er ikke kommet. Nej, så kan det være fuldstændig lige meget. Og så skal Wales jo vinde. Ja, det skal Wales vinde. Så er 0-0 udmærket. Så er det et kongeresultat. Her er Jenny Thomsens mulighed fra tidligere i halvlejen. Og det samme gælder Vangsgaards hovedstød. Og her er Thomsens tæmning. Men hvis vi kommer, lad os sige, 20 minutter længere frem, minut 80, og der stadigvæk står 0-0 i begge kampe, så tror jeg godt, vi kan se en reaktion dernede fra danskerne om at gå mere efter det her mål. Blive endnu mere offensive. Tage endnu flere chancer. Ja, Danmark på vej til at foretage første indskiftning. Vi skal have Rikke Marie Madsen på banen. Ja. I stedet for Caroline Møller. Og ved du hvad, det synes jeg faktisk er fint set for André Eglerts. Altså det er noget af det, som Danmark har manglet i den her kamp, er jo lige præcis det, som hun står for her, Rikke Marie Madsen. Den her, kan vi kalde det, energibombe. En vis grad af galskab. Ja, altså, lige præcis. Altså, på den gode måde. På den rigtig gode måde. Og det der med, at hun også har evnen til at løfte de andre op med sine energiudladninger. Også det her med at være enormt god i sit presspil, både presset og genpresset. Møller, som altså skal skiftes ud om lidt. Og det kan være nu. Det er det også. Det var hendes sidste aktion. Jeg er lidt op og ned for Caroline Møller, synes jeg, i den her kamp. Som altså fik en time i sin første start i en betydende landskamp. Men jo den her samling et bevis på, at hun er kommet væsentligt tættere på landsholdet. Hun har været meget længe. Her så Rikke Marie Madsen, altså en tredje indskiftning i Nations League for hendes vedkommende. Ja, det virker så til, at Jenny Thomsen går ind på Caroline Møllers position, og så Rikke Marie Madsen ud på den her venstre wingback-plads. Altså, vi havde jo en fornemmelse af, Lindegaard, at både den her kamp og den der i Wales ville blive tættere, end man lige troede. Ja, lige præcis. Og det ser jo sådan ud i øjeblikket, må vi sige. Lidt for tæt for min smag, den her kamp i Viborg. Fint, og så kom ind fra bænken af, og ens første aktion er vellykket. Her så Jenny Thomsen. Indlægget kan ikke nå over til Vangsgaard. Tøresen. Stadigvæk Tøresen. Per skyd, råber de her på Viborg Stadion. Bredegaard med indlægget. Godt Hasbro. Og her så er færgen. Ja, der kom skuddet så. Det er okay, synes jeg. Selvfølgelig gerne med mere præcision, men fint nok.
Ja, jeg sidder lige og kigger sådan lidt på de danske indskiftningsmuligheder, som løber ude på sidelinjen. Jeg sidder sådan og tænker, hvornår Nadia Nadim kunne være en mulighed at blive... Ja, sætte hende op ved siden af Amalie Vangsgaard, og så have to angribere konstant inde i boksen. Ja, det tror jeg bestemt er inde i tankerne hos de danske trænere. Og sige et dansk hold, som har domineret anden halvleg så meget, at man snart må få noget ud af det. Her, god aflevering op til Vangsgaard, Bredegaard. Og man kan også se en helt anden statistik, end vi så i første halvleg på antal forsøg. 9-4 nu. Det er jo ikke den vigtigste statistik. Ja, det kan være ligegyldigt, hvis det ender 0-0 efter 90. Ej, der er lang tid til endnu. Heldigvis. Ja, som du selv siger, heldigvis bedre takter her. Også de her lange bolde, høje bolde, som de vinder danskerne også. Sætter angreb i gang med det samme. Jenny Thomsen, Rikke Marie Madsen. Den bliver lige hurtig nok til hende, så hun er nødt til at lave et panikindlæg. Ja, hun undskylder også, Janne Thomsen. Ja, jeg synes også, noget forskellen har været, at når de så råber bolden i Danmark, så i stedet for at spille sidelæns eller baglæns, jamen så bliver den spillet frem med det samme. Han lever godt med. Jeglerts er også en virkelig skæbne kamp for ham. Han ved jo godt, at et enkelt mål lige nu vil sende Danmark i OL-kval. Ja, hovedskade her, mens vi lige snakkede og så på Jeglerts ærger sig. Tøresen, nu kan jeg ikke lige se, hvem det var. Ser ud til, hun er okay igen. Det er nok lidt værre i virkeligheden med Williams står til. Det er også hende, der bliver liggende. Og frisparket bliver dansk. I en ganske okay position. Ja, de har haft mange af de her indlæg. Danmark i anden halvleg. Nu snakker vi om Nadim. Han kom Holmgaard på en midtbane, som er rigtig god til at komme ind i feltet med sin dynamiske løb. Kunne også være en mulighed snart i forhold til at putte endnu mere energi på og dynamik på den her bane. Og base tæt på at komme først på den. Det bliver i stedet for et dansk hjørnespark. Og det er altså dansk hjørnespark nummer 6 i anden halvleg. Ja, det og lige præcis den statistik, synes jeg faktisk er værd at snakke om, fordi det viser lige præcis, at Danmark har været meget bedre offensivt, kommet meget længere ind omkring Islands felt end i første halvleg. Nu skal der bare lige være det målnet, der blaffer. Vangsgaard. Og ikke noget pres på. Birgit står til. Ja, de smider boldene hurtigere væk. Jeg er også blevet måske lidt mere trætte. Ja, der er også nogle udskiftninger på vej fra Island om et øjeblik. Madsen. Fin bold til Jenny Thomsen, så er der masser af tid og plads. Ej, Jenny Thomsen. Ej, det er skidt. Det er rigtig skidt det er. Også fordi hun har masser af tid til lige at tage den til sig. Undervurderer faktisk situationen. Altså, der kan hun tage den. Ja, så går det galt. Altså, egentlig meget godt forarbejde af Jenny Thomsen, det her dybde løb. Og nu sætter hun sig også ned, den islandske keeper. Der er problemer hos Birkis Stortier. Kære fans, det er i aften. Jeg bestemmer, hvem der skal kores til. Ja, Island, som på reservebænken har to andre mulige debutanter af målmændene. Geir Stortier og Gudlaug Stortier. Ja, og jeg tænker ikke, alle debutanter kan være lige så gode som Birgit Stortier. Hun har nemlig været rigtig, rigtig god. Det er nok ikke en position, de ønsker at skifte på. Nej, til med Ivar Stortier, som stod i sidste kamp og stod også mod Danmark. Hun er altså slet ikke med i truppen. Jeg kan få noget forklaring på det.
De har taget mange målvogtere med til Wales og Danmark åbenbart. Og så har vi altså endnu en gang midtvejs i en halvleg sådan en lille time-out. Ja, så det er ikke mere en pep talk, jeg synes, de, som de havde brug for at fastholde. Det er mere justeringer, fordi Danmark har klart været bedst her. Minder måske lidt håndbold-VM, som vi ser i de her dage. Der er bare ikke en knap, man kan trykke på i fodbold. Ser den her mulighed for Jenny Thomsen. Ja, det er så også en god redning netop fra Pirkis Dottir. Og her på hovedstødet fra Vangsgaard. Ja, det er vel de to største chancer, der det. Har været i anden to bedste halvleg. Redninger. Og her kommer hun altså også godt ud. Prøv at se, den der får hun lige rørt ved, og ja. Så med knæet til hjørne. Men hun ligger dernede stadigvæk. Ja, det gør hun. Jeg tror, at dommer Kampos gerne snart vil have en afklaring. Og samtidig så tager vi de to markspillerudskiftninger ud med Alka Albertsdottir her. Og ind i stedet for med Hafrun Halldórsdóttir. Det er to klubkammerater fra Breiðablik i Island. Ja, en af de store klubber i Island. Og så skal vi også sige farvel til Selma Sol Magnusdóttir. Og ind i stedet for med Berglind Augustdóttir her. Som efter en årrække i Sverige og Spanien er vendt tilbage til islandsk fodbold og mesterholdet Valur. Ja, Magnus Dottir, som jeg synes spillede rigtig, rigtig god første halvleg, men er også gået ned i kadence. Og vi har på fået Birgis Dottir på benene igen, men der er der allerede lagt op til lidt tillægstid nu så. 20 minutter tilbage. Danskerne kan bruge al den tid, som gives, skal have det her mål. Det var lige nu, Danmark scorede i Island for ja, fem uger siden. Svava, der spillede en stor halvleg deroppe og afleverede til Vangsgaard. Ja. Her er plads på venstrekanten til Williamsdottir. Men selvom vi har rost Danmark for den her anden halvleg, så mangler vi jo målene. Ja, målene, men egentlig også som de helt store muligheder, fordi det er jo et skud fra distancen fra Jenny Thomsen, sådan en hovedstød fra Vangsgaard, som ikke rigtig fik fart på den. Ellers har det da ikke set sådan voldsomt farligt ud fra danskerne. Første gang længe, at Island var i det danske felt, men den bliver hurtigt afvist, heldigvis. Ja, det har været en chancefattig anden halvleg, må man sige. Ja, en chancefattig kamp i det hele taget, synes jeg. Mod et besværligt islandsk hold, og med et dansk hold, som ofte griber lidt ved siden af i værktøjskassen. Det er en kæmpe frisparker, der må også falde en advarsel til Sommers der, men fordel, fint nok. Aflevering frem mod Vangsgaard. Øj, mangler lige et skridt. Tøresen. Stadigvæk Tøresen. Det er fine ting, det her. Tøresen. Der er mange folk i feltet, og der er muligheden. Nej! Jenny Thomsen med en ny afbrænder. Kæmpe chance til Jenny Thomsen. Den anden rigtig store til hende for åben mål i den her kamp. Altså, ja. Jeg forstår stadig ikke, hvordan den der chance, den blev brændt. Men nu skal de blive ved her, danskerne, så kan vi altid tage den her chance. Ja, det er Tøresen med oplægget, og hende skal der komme mere fra, fordi hun har været den, der har været farligst i første halvleg. Ikke brugt hende så meget efter pausen. Ja, men også fordi hun kommer med de her gode indlæg. Det har hun sådan set gjort hele kampen. Det har været løbende ind i feltet, der har manglet, men det gjorde det så ikke i det her tilfælde. Det var sådan set bare afslutningen. Kommer der nyt indlæg igen? Indlæg her, og der er problemer derinde. Hvem følger op? Der er muligheden måske for danskerne. Nu skal de ikke stå i vejen for hinanden. Pasbo tilbage til Færge. Færge med afslutningen. Ja, nej! Og hun har faktisk en returbold på den derinde. Birkis Dottir, det begynder at brænde på. Men det skal det også for danskerne jagter målet. Ja, det kommer efter, vi snakkede om, at vi har manglet den her helt store chance. Den kommer altså her. Det var ikke den her. Det er den anden chance, det her, som også er halvstor. Ja, der giver hun altså en retur for første gang derinde. Ja. Det kan stå til skuddet fra Færge.
Ja, frispark uden for billedet her, mens vi ser den langsomme gengivelse til Island. Hvis vi lige har den her igen for Janne Thomsen, hun rammer den jo helt skidt. Ja, fuldstændig. Altså, det, jeg ved ikke, hvad for en der er værst, faktisk. Måske den i første halvleg, fordi den er altså også stor. Og i mellemtiden så har Island altså fået et frispark. Godt stykke op på den danske banehalvdel. Ja, dem har de altså ikke haft i lang tid. Nej, og igen, det er her, igen, de er allerfarligst. Ja, må jeg bare sige, hold nu øje med. Obeis, der fik lavet frisparket i en islandsk sådan semi-kontra. Ja, kører Heidi Johans målmandstræner også, som har ansvaret for de her defensive dødbolde. Sande Troelsgaard på vej på banen ved næste spilstop, sandsynligvis i stedet for Sofie Bredgaard, får vi at vide. Åh, jeg sidder bare med en følelse af, at... Ja, lad os nu se den her først. Ja, en god tur i hvert fald der fra Vangsgaard. Og så er der plads til Island. Nu bliver det sådan lidt en frem- og tilbage-kamp. Summers. Stadigvæk Summers. For godt nok tid er det offside. Der er spillet. Ja, nu skal også fint at tage Bredegård uden, altså slet ikke kræfter til at følge med. Et kvarter tilbage, og så skal vi have Sanne Troelsgaard ind. Skal det være superveteranen, som redder danskerne endnu en gang. Kommer ind Troelsgaard og spiller sin landskamp nummer 184. Ja, scoret mod Wales. Troelsgaard, der faktisk går op ved siden af Vangsgaard, så det bliver altså ikke Nadim, men det er altså firmaets kvinde, der altså bliver sat op på en angriberposition. Det er længe siden, hun har spillet angriber. Det er sket før. Ej, jeg kan huske faktisk sidste efterår. Ja, det er rigtigt. Det er i Holland, hvor hun blev sat op i angrebet. Nu prøver de igen med et kvarter igen. Jeg tror altså mere på Troelsgaard end Nadim. 4.453 frysende tilskuere i Viborg venter på et dansk mål. Janne Thomsen. Janne Thomsen stadigvæk. Ja, de har trækt for meget. Melding for Wales med 12 minutter igen. Stadigvæk 0-0. Nå, så må jeg lige komme med den der følelse der. Altså, hvis den kamp ender 0-0, og Danmark også... Ikke vinder. Ja, altså, så må, altså, Det vil næsten være værre. Især med de chancer, som ja. Især Janne Thomsen har haft. Ja. Men der er tid nu, Anette. Der er tid nu. Og vi har siddet her før. Jeg husker også til VM. Kampen mod Kina, hvor vi næsten havde kaldt den 0-0 her, hvor der bliver chance til Island. Stor redning i første omgang, og så målet til Island. 1-0 til gæsterne Karolina Williamsdóttir. Og det er vel første afslutning på mål i anden halvleg for Island, men den sidder så også i målet. Ja, og det kommer efter, at vi snakker om, at Danmark må ikke, måske ikke score i den her kamp. Og så slår de altså kniven der, hvor det gør allermest ondt. Og det er et dansk hold, som selv spiller sig langt, langt, langt fra OL og puljesejr i Nations League. Og nu ligger det helt fast, at danskerne skal i hvert fald op og score for at overhovedet holde sig i live. Et nederlag sender stensikker Danmark ud i OL-mørket. Og hvordan kan det ske, Anela? Ja, hvad er det, der sker? For det første så synes jeg, hun kommer alt for nemt forbi ude i venstre side, Katrine Kyl, og selv det kommer på kroppen derude. Jeg kan ikke lige se, hvem det var i islændingerne. En fin refleksredning, der først med Elene Christensen, men de reagerer hurtigere derinde i islændingerne på returbolden, og sådan set meget fortjent. Hende her, hun scorer for Island. Williamsdóttir. Ja, stille jubel fra Thorstein Halldórsson, og samtidig indskiftning ud med Linn Eriksdóttir og ind med en anden angriber, Ulf Kristinsdóttir, som faktisk spiller sammen med Josefine Hasbro på Harvard University, hvor hun har scoret en masse mål. I sæsonen ikke helt så mange som Hasbro, men hun er altså målfarlig. Og danskerne bagud, nu er det 2 mål, der kræves. Jeg kan vide, hvad tyskerne tænker på, når de hører det her. Ja. Måske stresser de ikke lige så meget, nej, det kan godt være. Jeg har gjort det til nu. Danskerne stadigvæk med et par indskiftningsmuligheder, hvis det skal være. Ja, nu skal danskerne også passe på med stress for hurtigt. Altså, der er stadigvæk 12 minutter, og det er noget tillægstid. Stadigvæk muligheder for at score begge mål, som man har brug for. Hvis Wales stadig holder fast i, at
holdt Tyskland fra at score i den anden kamp. Danskerne, som ikke har tabt en kamp med point på spil på hjemmebane i mere end 5 år siden oktober 2018, hvor man tabte her i Viborg til Holland. Siden da har man ikke tabt på hjemmebane i en kamp, hvor der har været point på spil. Lige nu Danmark altså bagud. Vangsgaard forsøger på egen hånd. Der er ingenting. Der er ingenting, heller ikke dømt af Campos. Rikke Marie Madsen. Kyl. Nej, spil nu færre herude. Han tager for lang tid, men Kyl selv. Og så skal hun ind og afslutte måske. Hvad er det, de vil, Janne Thomsen? Ballisager, så kom den ud til Thøgersen. Ja, det er for hende, det skal komme. Det er det. Thøgersen med indlægget. Den holder sig inde. Rikke Marie Madsen. Færge med et udmærket bold i feltet, og Troels Gård, der laver frispark. Ja. Under 10 minutter tilbage i Wales, stadigvæk 0-0. Ja, han må sidde og... Det er jo en absurd situation, det her, Nela. Det er det nemlig, og nu, vi snakkede om, vi kan jo ikke kalde det fiasko, at Danmark taber nede til Tyskland og giver Tyskland overhånd. Men det er det her, taber det er til Island på hjemmebane, hvor Tyskland mister point i Wales. Hvis så vil jeg gerne gå op og sige, at det er faktisk et fiasko, men ikke kommer videre til en playoff. OL-playoff. Hvis det er sådan, det ender, som det står nu i begge kampe, så... ja... Det må være den største skuffelse meget, meget længe. Det kan blive værre endnu, hvis Island de spiller den her igen. Sommers. Den skiftede Halldorsdottir. Frispark til Kyl i flere omgange. Og Island på vej til at lave et kæmpe resultat. Ja, vel et af de største i rigtig lang tid for dem. Her har vi afbrænderen fra Janne Thomsen. Og så 4 minutter efter den islandske scoring mod Danmark. Ja, så skal han altså til at overveje dernede i Eglerts. Ja, nu må, til at sætte Nadim ind. Nu må der være andre planer i hvert fald. Han sidder helt stille. Indlæg fra Vangsgaard. Det går lige i handskerne på Birkistortiet. Det er ikke en situation, danskerne er havnet i. Men det er selvforskyldt. Ja, det er det nemlig, som du selv siger. Altså, jeg har haft chancerne. Også okay. Her i anden halvleg. Hasbro er nede. Det må være alvorligt, for det er der ikke tid til. Jeg tror bare, hun mistede luften heldigvis. Nej, han tænker og tænker ja, og snakker. Ja, men der skal også handles. Ja, det skal der nemlig. Det er nemlig også en svendeprøve for ham. Det var det også nede i Tyskland, hvor jeg også var sådan lidt... Det er diskutabelt i forhold til de indskiftninger, han lavede. Jeg synes, det var skete lidt for sent. Og nu her også... Jeg ved godt, Nadim ikke spillede særlig godt, da hun kom ind, men det var lidt en anden kamp, det her med at kunne sætte en rigtig angriber ind ved siden af Vangsgaard, måske også Troelsgaard, så have tre angriber, derinde man kan sigte efter. Og et islandsk landshold, som jo altså ikke skaber de store resultater, har tabt til Schweiz, Finland, Østrig. Så nationer, som Danmark skal måle sig med. Det er Karen Holmgaard, der er på vej ind nu, ser det ud til. Det må være for at give mere kræfter på midtbanen, men man er også rimelig åben over for kontraangreb. Her indskiftet Kristin Sortier, og den får Færge helt væk. Men danskerne jo får slet ikke lagt et pres i øjeblikket. Nej, nu bliver det den her røde kamp igen, som vi også oplevede i første halvleg af de her perioder, hvor ja, det bliver så lidt for... Danmark bliver for ivrig nærmest i deres angrebsspil, og synes også, islændinge med deres indskiftninger her har fået lidt mere ro på flere kræfter, gør nogle fornuftige ting. 6,5 minut plus tillægstid tilbage. Holmgaard står klar til at komme på banen om et øjeblik.
Og det værste for Danmark er jo lige nu, man mangler ikke kun ét, man mangler to mål. Men lad os bare tage det første først. Holmgaard på banen i stedet for Hasbo, som ikke kan spille videre, eller ikke skal spille videre i hvert fald. Ja, så ind med Karim Holmgaard, som selvfølgelig går ind på midtbanen, men har den her mere en trussel op i modstanderens felt, kan komme ind i de her sene løb. Han scorede et par vigtige hovedstødsmål sidste år. Det er skidt, det her, Rik Marie Madsen. Det er frygtelig skidt. Smider det indkast direkte ud til målspark. Altså, det er en fuldstændig vanvittig situation, det her, at de er, altså, Danmark er bagud til Island, samtidig med, at Tyskland stadigvæk holdes nede på 0-0 mod at Wales. Det er jo et scenarie, som et eller andet sted har haft meget få procent sandsynlighed vurderet inden kampen. Men lige nu er det sådan. Det er jo lige før, at tyskerne bare skal sørge for at holde det 0-0. Og ikke satse for meget. Ja. Nu ved jeg ikke, hvordan den kamp er. Det ved vi jo ikke noget om, men det er også ligegyldigt. Men danskerne er ved at smide OL-muligheden direkte i favnen på Tyskland i to omgange. Ja, og det er deres egen skyld, fordi at det her, det er... Ja, det er ikke så godt ud siden det her mål til 1-0. Slet ikke. Haldor Stortier, en af de indskiftede, som er kommet rigtig godt ind. Hafrun Haldor Stortier. Men det er altså spillere, der spiller i den islandske liga, som med al respekt er langt under det niveau, som danskerne plejer at spille på. Her er Vangsgaard tæt på en forering. Men Arnar Dottir rydder op. Mindre end 5 minutter for danskerne til at skabe to mål. Det er kravet. Og den ryger ud over mållinjen, før hun får sin indlægget ind. At vi vil gerne holde julehyggen højt sådan en tirsdag aften, men altså lige nu, så er vi på vej til at se et dansk landshold, som får serveret den største julegave, der bliver givet i 2023, men vælger ikke at pakke den op. Ja, vi skal samtidig også sige, at det kan jo godt ske, at Tyskland scorer her til sidst, men Danmark skal jo holde fokus i den her kamp og evaluere den her kamp. Ja, og man må sige med 88 minutter spillet i Wales, står der stadigvæk 0-0, og danskerne måtte jo på nuværende tidspunkt vide, at det var et gunstigt resultat. Her, Troelsgaard indlægget. Janne Thomsen får ikke træf på hovedstødet. Frispark. Det er der ikke i nærheden af. Ja, men det er også Obeis, der reagerer for sent i første omgang, og så kommer danskerne på bagkant i den her situation. Ja, lige præcis. Hun kommer lige foran der. Endelig skiftet islænding, Kristin Stortier. Og så ender Kyn med at lave frisparket, som jeg ikke synes er der, men det kan sådan set være lige meget, hvad jeg synes. Ja, det er ikke dig, der har fløjten. Heller ikke mig. Spark. Ja, men det er fint. Hun får gul kort, men de skal ikke bruge tid på at brokke sig her, danskerne. Der er simpelthen ikke tid til det. Hurtigt det er der ikke. I bolden. Så få den i gang. Færge. Med frisparket. Ja. Og vi er altså med 2,5 minut tilbage, plus tillægstid. Det går hurtigt. Det går rigtig hurtigt. Kommer indlægget fra Færø. Bliver hættet væk i første omgang. Sparket væk i anden. Troelsgaard. Ballesager. Ja, ind igen. Troelsgaard ind i feltet. Ind i feltet, ja. Der kommer den fra Ballesager. Og der kommer en afslutning, eller forsøg på det, akrobatisk fra Vangsgaard. De skal bare blive ved. Ja, og ikke sådan der. Ja, der er hånd på her. Der er kæmpe hånd på. Altså, det dommeren falder samtidig. Hun ikke kan se det. Men her så Janne Thomsen. Vi må bare spille videre. Janne Thomsen, afslutning! Langt forbi, og dermed måske også forbi for de danske OL-forhåbninger. Afstemningen om runden op og dansk slut. Vi var efter kampen med
jeg har simpelthen svært ved at tro det her. Altså, Tyskland var gigantisk favorit mod Wales, og ingen regnede med, at Danmark ville med en sejr her alligevel have muligheden for at komme til OL's kvalifikationsspillet. Men lige nu ser det stadigvæk sådan ud. Jeg har været nødt til at kigge lidt over til skærmen fra Wales, der står 7-7 på skudstatistikken. Ja, ja. Det har været en lige kamp på de punkter i Wales. Men at Danmark ikke kan slå Island, når muligheden byder sig, det er da utroligt. Vangsgaard. Kyl. Vangsgaard stadigvæk. Vangsgaard afslutning, og derinde måske. Troelsgaard kommer lige for sent. Jeg synes også, der er frispark. Er der ikke lidt på Vangsgaard? Og det er der. Men, fint, de søger den her. Sidste minut. Og det er jo ikke kun fordi, jeg er ærgerlig over det. Jeg synes jo også, Danmark har spillet trods alt til at vinde den her kamp, men har jo ikke skabt chancer nok, og den, der er skabt, er blevet brændt. Ja, jeg synes Danmark har spillet godt i perioder. Jeg kan ikke sige, at de har spillet kontinuerligt godt i den her kamp. Især del af første halvleg, store del af første halvleg var. Ja, den blev smidt væk. Ja, det gjorde den altså. Og så det her koncentrationssvigt i anden halvleg, første gang islændinge, de kommer gang. Frem. Har de haft andre afslutninger i anden halvleg? Ikke rigtigt. Her Thøgersen, de kører på de sidste sekunder, før overtiden kommer. Den ligger til Kyl. Kyl stadigvæk. Dårlig første berøring fra Kyl. Og derinde så Troelsgaard ind og smadrer til målmanden, og så bliver det til et frispark. 5 tillægsminutter har danskerne at gøre med. Det bliver måske lidt mere, hvis Birkis Dottier tager den her. Nej, ikke noget at sige til her. Faktisk synes jeg, hun fortjener et guld kort her. Sanja Troelsgaard. Ja, det var også lidt som frustrationer. Ja, men det er lige præcis det, der ikke er, der er ikke tid til det her. Altså, det er fint, at hun er aggressiv derinde, men nu tager hun selvfølgelig god tid. Ja, det kan han heller ikke være tilfreds med, Iglert. Og Island også med en udskiftning for lige at tage lidt mere af klokken på vej. Og det er jo en umulig mission nu, at skal score 2 mål i overtiden. Det er jo ikke en umulig. Altså, der skal vildere ting i fodbold, end at man scorer 2 mål i overtiden. Men altså, at det, vi har set fra Danmark indtil videre, i hvert fald efter den her 1-0-score til Island, gør, at jeg ikke tror på det. Så peger pilen jo på André Iglert, som vi har rost rigtig meget de første 4 kampe for at komme ind og give ny motivation og ny spillestil. Og så kommer man ned til Tyskland, hvor man ikke bare taber, men præsterer på en meget lavt niveau. Og så den her kamp her, hvor det hele bliver smidt på gulvet, virker det til. Og det er 2 vidt forskellige eksamener, men lige nu ligner det, at begge er dumpet. Frispark, ja. Fansk frispark. Halvandet minut af de 5 gået. Jeg tror, vi får lidt mere efter behandlingen og udskiftningen. Ja, jeg kunne sådan set godt tænke mig, enten Obese eller Badisa også kommer med op. Og en trussel. Ja, det bliver sådan noget halvt noget. Igen. Er det lige før, man sidder og håber, at tyskerne kan vinde her til sidst, så man ikke skal ærge sig over det her? Men ja, det kommer vi nok til alligevel. Uanset, vi kommer til at ærge os alligevel, ja. Og lige så meget, jeg ærger mig over Danmark og ja, de spildte chancer, og ikke sådan den der gode præstation, som man har forventet. Jamen, lige så mange ros må jeg bare sende til Island. Ja, de spillede meget afklaret. Ja, men også bare det her med, at de faktisk kommer ind med en startopstilling, hvor der er rigtig mange unge, urutinerede spillere, ikke kun keeperen dernede, som har gjort det fantastisk, og måske har været den allerbedste. Stadigvæk Troelsgaard forsøger at løfte den ind. Og hvis de også husker, Island havde ikke noget at spille for resultatmæssigt i gruppen. Ja, nogle gange spiller man så også mere frit, når man ikke har det, men altså, bevares. Uanset hvad, så er det altså skuffelsen, der fylder mest. Men jeg sidder mig også og undrer mig over, at Danmark har en bænk siddende derude. Det har kun skiftet 3 gange i en kamp, hvor man skal ind og hente mål. Sad der ikke en eller anden derude, som kunne måske komme ind bare med friske kræfter i hvert fald? Jamen, det jeg har jo nævnt det flere gange jo. Jeg synes, det er lidt mærkværdigt, det der med at... At udtage hende? Nej, og starte med hende i sidste kamp. Undskyld, komme ind, hvor hun kommer ind i sidste kamp. Ja. Hun har også startet ind i andre kampe. Ja, det virker underligt. Men der, hvor Danmark ligesom har brug for mål, at hun ikke bliver sat ind, hvor hun faktisk har sin styrke, en af sine største styrker i det her hovedspil. Der har man bare set andre
på andre spillere. Thyresen. 3,5 minutter ind i overtiden. Thyresen stadigvæk. Og så mangler indlægget lige. Ballisager får muligheden. Masser af danskere i feltet, som det skal være, afvises. Ud igen til stille og roligt her. Ballisager, ud til Ballisager. Ny bold ind. Og der ikke nogen danskere. De har vundet mange hovedstødsdueller i Island. Du siger de, men altså jeg ved ikke, hvor mange gange hun har stået vejen, og Vigga Stortier, de er jo fuldstændig vanvittig. Nu sagde jeg godt nok, at Vigga Stortier var kampens spiller, men nej, jeg må nok rette det til Vigga Stortier. Det er kæmpe kamp, hun har spillet dernede, den islandske anfører. Færge ud til Rikke Marie Madsen. Stadigvæk Rikke Marie Madsen kan ikke lykkes med sin dribling. Her så Vangsgaard. Så kommer der en ny afslutning, og den ryger der et hoved på og ned til en anden, som også kunne være en af dem, der har været profilerne i kampen. Fanny Birkisdottir, 18-årig debutant i Islands mål. Ja, men jeg nævnte hende jo, inden jeg ændrede min mening til Birkisdottir. De to har virkelig stået stærkt, synes jeg. Også Vilhelmsdottir, som scorede, men faldt lidt mere ud efterfølgende. Og så er den slut i Tyskland, kan jeg sige. Det er slut i Tyskland. Wales-Tyskland 0-0. Ja, Wales, der så får sit første point. Og så hjemme mod Tyskland, som stod som den helt store mulighed for at ordne tingene selv. Det kunne de ikke, men danskerne klarede det for dem. Ja, nu tror jeg, de står og kigger på en lille skærm op. Var det Swansea, de spillede? Det var det. De tror, det er løgn, det her. Ja, det gør de. Det gør vi jo også. Og det gør vi også. Altså, det kan godt være, at man siger, at en gang imellem i fodbold, så er Tyskland heldig i dag. Så er det altså danskerne, der forærer dem det hele. Der er ikke noget med held at gøre. Thyresen spiller på tillægstiden. Det er slut, det her. Uanset hvad der sker. Jenny Thomsen, afslutning der. Holmgaard til allersidst. Hun er også offside. Ja. Og så sker der ikke mere, tror jeg. Sidste fløjt for en dansk skuffelse af vanvittige dimensioner. Publikum ved ikke, hvordan de skal reagere på det her nederlag. Danskerne fik OL-kvalifikationspladsen serveret på et sølvfad, pyntet med kran, glimmer og alt muligt andet, som man bruger på den her årstid. Og så valgte de at vende bagsiden op og hælde det ned på gulvet. De er selvfølgelig skuffet over det her nu. Jeg tror slet ikke, de ved. Nej, jeg tror faktisk ikke, de ved, de ved at ikke, at Tyskland har spillet 0-0. Nej. Fordi så vil de jo begynde at grave små huller i græsplænen. Det må vores reporter dernede, Tobias Bold og Sara Fisker, få sagt til det. Fordi jeg tror, når vi hører nu, tror Vangsgaard er på vej derhen. Hun går forbi. Ja, men en af de her spillere, de der kommer hen, jeg tror, de bliver overrasket, som du selv siger. Ja, det kan godt være, at de når for det at vide inden af nogle af DBU's ledere, sådan at de ikke står og bliver overrasket for åben skærm. Det skulle ikke undre mig. Men prøv lige at sætte ord på den her fiasko, fordi det vil jeg godt kalde det. Ja, men nu vil jeg gerne kalde det, fordi at det, som du selv siger, de får det serveret hele på et sølvfad, og som jeg sagde, et kæmpe stort skridt fremad de første kampe med André Eglerts på trænerbænken, men to kæmpe store skridt tilbage, både på grund af resultaterne, med en lige så høj grad på grund af præstationerne, både nede i Rostock og især her på Viborg Stadion mod et islandsk reservehold, må vi også bare sige fra start af, som gjorde det, der var nødvendigt, scoret på nogle af de chancer, var faktisk en del chancer, som de fik. Danmark fik to kæmpe store muligheder. Hun fik ikke lov til at sparke dem ind. Jeg tror, det er det, jeg går op for den, hvad der skete i Wales. At tyskerne spillede 0-0. Eller spillede 0-0 i en kamp, hvor Wales, og det kæmpe sportsmanship både til dem og til Island, gav alt, hvad de havde, selvom de ikke havde noget at spille for. Og lad os lige høre første danske kommentar fra Jenny Thomsen nede hos dig, Tobias Bold. Ja, Jenny Thomsen, I taber på hjemmebane til Island, mens Tyskland smider point i Wales. Hvad går der igennem dig lige nu? Nej, det er en ufattelig stor skuffelse. Jeg selv har kæmpe store chancer, som skal i mål i en sådan kamp her. Og så er det jo bare ekstra surt nu, når at Tyskland taber de point, som vi behøvede. Og det har stået i hænderne til os selv. Altså, nej, det er så øv. Ja. Var det noget, I var opmærksom på, hvordan det gik i Wales undervejs i kampen? Nej, jeg havde ikke nogen idé om, hvordan det stod til, men vi gik jo selvfølgelig efter en sejr hele vejen. For vi vidste, at vi skulle bruge en sejr.
Så det var ligesom gameplan helt fra start af, så det var vi godt klar over, men ja, og så klarer vi ikke at gøre det. Det er så jo. Ja, hvordan kan det næsten lade sig gøre, at I taber det hele på gulvet her i den her kamp på hjemmebane? Nej, altså, som jeg sagde før, jeg brænder selv to store chancer, og vi har... Altså, vi pumper ind i boksen i de sidste 10-15 minutter, og det er egentlig også bare udtur, at vi ikke får et mål. Og så scorer de på et sådan, ja, lortemål endda. Og det er to dårlige oplevelser i træk for jer. Er det en tilfældighed, det her, eller er det en tendens, eller hvad er det for noget, det her? Nej, altså, Tyskland er jo en modstander, som vi i teorien ikke skal slå. Men Island skal vi slå, og det vidste vi godt fra starten af. Det er ikke, bestemt ikke nogen tendens. Vi er kommet rigtig langt i det her efterår, og vi skal fortsætte. Og André har været sindssygt dygtig og har skubbet det her hold sindssygt godt på vej, og vi har sindssygt meget, vi skal arbejde med i foråret. Men lige nu der er det ufatteligt tungt. Og du har to store chancer også i den her kamp. Det må være ekstra ærgerligt ikke at have udnyttet de muligheder. Ja, selvfølgelig. Hvis vi scorer efter 2 minutter, så ser det jo helt anderledes ud, helt sikkert. Så, men det er der ikke noget at gøre med. Vi har mange chancer generelt, vi bare skal score på, og vi skal bare køre dem over. Så ja, selvfølgelig er det de to chancer, men det er også hele vejen igennem, at vi ikke scorer og ikke er skarpe nok foran målet. Tak for det. Og så står jeg klar her med Frederikke Thøgersen. Frederikke Thøgersen, I taber 1-0. Kravet var en sejr. Hvilken fornemmelse står du med nu? Det gør virkelig ondt at tabe i dag, også når vi nu kan få at vide, at Tyskland har spillet 0-0, og vi kunne selv have afgjort det. Det gør virkelig, virkelig ondt, og ja, vi har muligheden i dag, og de har stort set ingenting, og de får alligevel scoret, så det er detaljerne, der afgør det i dag, og det er både dårligt, og jeg er skuffet, og ja, det er en forfærdelig følelse. Ja, fordi I snakkede om inden, at det skulle næsten et julemirakel til, for at Tyskland satte point til i Wales. Ja. Og så får I ikke udnyttet de chancer, I får i dag. Hvordan kan det lade sig gøre? Det ved jeg virkelig ikke. Altså, vi har ikke mange sådan helt klare chancer, men vi har mange nedfaldsbolde, som vi skal komme først på at få prikket ind, og de har ingenting. Så ja, jeg ved faktisk ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg selv står og forsøger at få pumpet nogle indlæg ind i kassen, så I forsøger jo, I har chancerne. Janni Thomsen har to kæmpe store chancer. Hvorfor får I ikke scoret på dem? Det er jo svært at svare på, og der er ikke nogen, der brænder ved vilje. Det gør mega, mega ondt. Og vi har heller ikke marginalerne med på vores side i dag. Men det er også kvaliteten, der mangler. Det må være ærligere at indrømme. Årets sidste landskamp. Hvordan synes du, I slutter det her landskampsår af? Ja, som jeg har sagt, det går mega, mega ondt, og det er super ærgerligt, at vi afslutter vores Nations League-kampagne sådan her. Vi har gjort det en rigtig fin figur, og så det skal slutte på den her måde, det er mega, mega ærgerligt, så jeg er virkelig skuffet. Tusind tak skal du have, Frederik, fordi du lige kom forbi her. Og med det, så siger vi altså tak for i aften her på Viborg Stadion, hvor det altså blev til en stor skuffelse for det danske landshold. Vi er tilbage med meget mere fodbold i morgen, når vi har en stor pokalaften på DR2. Vi sender først FC Nordsjælland AB kvartfinalen. Det er fra kl. 17.45, og lige efter det, så skal vi altså til et stort brag i parken, når FCK tager imod Silkeborg. På gensyn.